Nå, så er vi på Vestkysten, ude her med Stefans båd. Og det er jo en lækker dag i dag. Vi er på Aggersiden lige nu, og vi skal ud og finde nogle bars. Jeg starter lige med bådtjenesten. Men turen startede faktisk i går, og mig og Stefan, vi tog et kyststykke. Og der var virkelig dårlig sigt. Og jeg havde en ny træharpun med. Jeg knækkede ikke rigtig koden til det, så siger Stefan, prøv at kigge indad mod høften i stedet for. Og det begyndte jeg at gøre, og der var der så lidt bedre sigt foran stenene, i stedet for at kigge udad i intetheden, hvor der bare ingen sigt var. Og så snart jeg så noget, så kunne jeg nærmest ikke ane størrelsen på fisken. Det gik lidt bedre, men igen, jeg blev med at skyde over. Og det er jo svært det der, når harpunen den ligger sådan helt inde, og man så ikke lige helt vant til den, så det er svært at lave de der cowboyskud. Men det lykkedes til sidst, hvor jeg lå lidt bedre. Jeg lå nede, og der var sådan et ret fedt kryds. Sådan et af de der sådan kunstigt kryds, der lå der. Og jeg havde sådan et godt udsyn. Og ligesom jeg besluttede, okay, det er nok her, den kommer fra, hvis det er. Og der gjorde der også. Men der var også lige sådan en lille hump, man kunne gå over. Så jeg var sådan lidt, ja, til venstre eller højre, jeg skal sigte. Men jeg besluttede mig for at holde den over på venstre side. Og så rigtig nok, så kom der en bars. Og den var også ganske okay. Det var sådan en 45 cm fisk. Så det var okay. Kilo halvandet. Men ja, og så fangede jeg et par stykker mere efterfølgende. Men det var egentlig lidt sjovt det der med, på grund af sigten der, og så ligesom at bruge den lidt, og så siger man, men så må man kigge den vej, hvor man kan se. De bars, de trækker jo rundt, og de kommer jo også helt ind af det, så det gav jo god mening. Stefan, han fangede nogle solide bars. Så ja, jeg fangede også vi fangede 3 bars hver. Og så kan man så sige, i dag, jamen der har vi så lidt mere tid til, at forhåbentlig kan jeg også lande mig en af flot størrelse. Det er i hvert fald målet. Så nu må vi se. Jeg er lige startet her. Stefan er over på efter 72. Og så har vi Nikolaj med, en relativt ny undervandsjæger, som ikke har prøvet den her form for jagt endnu. Han ligger over på den næste høfte derovre. 73 må det være. Så det bliver spændende at se. Det endte jo faktisk med at være en ret så produktiv dag. Stefan han startede jo der fra morgenstunden af. Det er faktisk tit om morgenen, at det er ekstra godt. Men det er måske også fordi han virkelig er god til at finde ud af, hvor de er henne, de store bars der. I hvert fald så havde han nogle mega fede dyk og fangede igen de flotte bars. Nej! Fuck, de er fine. Det er ligesom i går. Scheisse, Stefan. Yes, så her. Din tur, ikke? Hvad med nogle fine bars, Stefan? Ja. Det er udmærket! Faktisk det første, jeg gør, det er, der hvor Stefan lige har dykket. Så siger han, du skal i her, for der er bars. Ja, det var der i hvert fald, da han var der. Jeg synes ikke, jeg så det liv, som jeg kunne høre fra Stefan. Det kan være, at jeg ikke gør det helt rigtigt. Det kan være, at jeg skal sidde og kigge lidt på den her video, jeg laver her, og lure teknikken af fra Stefan. Jeg synes, jeg prøvede at ligge og kigge i nogle huler, og ligge og vente og lave spætto. Det var som om, der kun var luper, der var tilbage. Der var i hvert fald ikke nogen bars, der kiggede ud og sagde hej til mig. Det var en rigtig flot lupe, som jeg overvejede at tage. Jeg har ikke set en eneste. Første gang jeg ligesom ser der er nogle ret store nogen, så ligger der bare en bars dernede og sover. Og jeg ved ikke,
jeg tænker sådan lidt, skal jeg skyde den fra overfladen? Skal jeg lave et exhale dive og komme ned til den? Men så kommer der flere rundt, og så bliver jeg helt forvirret og tænker, hvilken en skal jeg nu tage? Og jeg ender så med at og slet ikke få nogen. Så jeg tror, det var den største, jeg så. Det var den, der stod dernede og sov. Jeg kommer videre ud på spidsen der, og der... jeg ser nogle bars, og jeg skyder et par bars. Jeg kan faktisk ikke helt huske præcis rækkefølgen af, hvordan det var. Så jeg tænker, at nu ruller jeg bare lidt ud af videoen her. Jeg har 2 bars nu, og så beslutter jeg mig for at svømme over til den næste høfde og kigge. Og derovre, det er som om sigten er blevet dårligere. Der er ikke på samme måde... Jeg havde egentlig tænkt, at jeg skulle prøve sådan at ligge lidt i overfladen og kigge rundt, men det giver ikke rigtig mening, fordi jeg kan ikke se noget. Så jeg tager nogle asbestos-dyk, ser ikke rigtig noget. Faktisk først rigtigt, når jeg kommer om på den anden side, at så bliver det rigtig godt. Omkring spidsen, jeg ser en lille smule, men lige pludselig, så har jeg et dyk, hvor det går op i en højere enhed. Og de kommer bare ind. Den ene bars efter den anden. Og der er nogen, der er flotte. Men jeg har jo fanget 2, så jeg har kun 1 skud i bøssen tilbage. Vi må fange 3 om dagen. Der er noget tanke, der bliver med at sådan gå op over mit hoved, så jeg er sådan, mit syn er sådan lidt forstyrret. Så der er nogle af de bars, hvor jeg er sådan lidt i tvivl, om jeg skal tage. Så er det faktisk også, fordi det er lidt svært for mig ligesom at se dem ordentligt. Men jeg er med, at jeg kan få en, fordi jeg venter for længe. Og så bliver jeg samlet op, og nu mangler jeg 1 bars. Mit kamera gik også ud, så nu har jeg ikke mere at filme. Vi tager ud og finder nogle hummer. Jeg finder 2 flotte hummer. Og så slutter vi lige af igen til allersidst, hvor jeg lige kan få min sidste bars. Der gik det lidt hurtigt. Det var nummer 2, jeg så, hvor jeg tænkte, okay, så tager vi den. Så
En fed dag. Dejligt med noget dykning. Det var sgu lækkert. Og helt vildt. Også med de fisk, Stefan han har fanget. Det kan være, at vi lige skal prøve at gå over og kigge på dem. Hvad det var for noget. Stefan? Kan du ikke lige vise mig din fisk? Vi kan jo lige starte lidt. Vi kan jo lige starte med at se på min køler. Fordi så kan det kun blive bedre og bedre. Hvad har vi her? Altså vi har jo en hummer der, og en hummer mere bagved. Altså det her det er jo faktisk også nogle ret fine bars. Det er sådan noget halvanden en åbne, en af dem. Så det går ned bagved. Det er 800 gram, vil jeg sige. Ja. Skal vi se nogle? Plus 2. Jeg kommer med dem. Er det ikke synd for din, når du lige snakker din så godt op? Nu kommer med dem. Ja. Hvad har du der, Stefan? Jamen, bare 2 dages chokt her. Den mindste på 1,2 kilo. Hold. Den største på, og det er så renset 2,6 renset er den største. Ja, det er nogle gode fisk, du har fanget der. Og så fandt du også en flot hummer. Jeg har et utroligt stort skjold. Jeg håber ikke, den slår nu. Så. Scheisse. Jeg skal ikke slå. Ja. Kan du ikke fortælle, hvordan du fanger de der havbars ind i hulerne i dag? Jeg ligger faktisk for overfladen af, og så bare kan se, at der er sådan en åbning 2-3 meter nede i de her sten her. Og så dykker jeg ned imellem stenene, og så finder jeg en eller anden åbning, og så dykker jeg lige 2 meter mere ned. Og så kigger jeg sådan mod lyset eller sådan noget, og så går de derinde så stille. Du kan prøve at klippe til en af videoen, hvor jeg bare ligger, og så de går bare sådan her foran ansigtet på mig, og så ja. Lækkert. Jamen, jeg må jo kigge efter de videoer, så jeg kan komme igen næste gang. Jamen, det er hulerne, det sker nu. Det er hulerne. Ja. Jamen, det var de fisk, vi fangede. Vi havde jo Nikolaj med os. Han prøvede lidt, og fandt også nogle bars, men desværre ikke nogen, der ville lege med. Og for toppen af. Men jeg fik ikke skudt på den. Ja. Det var ikke line op. Fuck, man, der var godt nok mange småfisk. Var det? Ja, virkelig mange. Og så er det bare fucking meget strøm. Jeg tror, det var alt. Jeg tror, det kan være, at der lige kommer en havbars på grillen. Så kunne man jo lige slutte videoen af med det. Kan vi ikke sige det? Og så ses vi næste gang. Hej. Så har vi lavet noget mad, og jeg har jo tørmodnet fisken her, havbarsen, i 2 døgn nu. Og man kan se, at den ligesom skinnet og det hele, at den er sådan lidt, den er mere fast i det. Og sådan, skinnet begynder at folde lidt, og ingen duft eller noget som helst. Bare mere struktur i kødet. Mere fast. Så har jeg lavet sådan en chimichurri, som er en sådan argentinsk sovs af en art, som er super lækker, sådan noget man typisk forbinder med steak eller så videre. Men jeg har sådan en idé om, den her den bliver sådan lidt steak-agtig. Ja, og ellers så holdt jeg den bare super simpel. Jeg prøvede et trick, jeg har set online med lidt mayonnaise på skinnet også. Fordi det skulle ligesom hjælpe med at slippe igen på grillen. Og skinnet er selvfølgelig helt tørt. Det er også en af fordelene ved, at jeg har tørmodnet det her i et par dage. Så ellers super simpel mad. Det er bare nogle helt standard ciabatta-boller og en
salat, så basic som den kan blive. Men så håber jeg lidt, at barsen der og chimichurrien ligesom får det hele op i en højere enhed. Vi kan jo lige prøve at anrette den færdig her. Salat her. Så tænker jeg lidt det her chimichurri her. Det kan sådan lige... Ikke for meget, fordi vi vil gerne have, at den også er sprød. Ja. Men sygt godt.